det er mig, Jeanette fra Paradise. Du skal se her i Divaer Jungle sæson 2 for premiere 28. skal I følge med, fordi at vi Divaer, vi er så seje, og vi bliver udsat for de vildeste ting. Altså virkelig vildeste ting, og det bliver totalt crazy i hovedet. Altså meget vildere end nogle af alle andre reality-programmer. Altså det bliver totalt crazy, så I skal bare følge med, for det bliver så sindssygt. Og så for at se mig, ikke?